Hallo. Så er jeg her. Ikke at jeg tænker, at I har gået og ventet. Det er bare sådan, hey, her er jeg. Men her er jeg. Og jeg er et vildt sted i mit liv. Og jeg har gået og mærket, at der er noget, der er ved at udfolde sig. Og har gået sådan og tænkt, kan jeg vide, hvornår det rette tidspunkt det er, og hvordan skal jeg gøre det, og hvordan alt muligt. Og så nu er jeg på vej på arbejde. Sådan helt jordisk på vej på arbejde som handicapmedhjælper. Ikke så meget digitalt der. Og så lige pludselig kunne jeg bare mærke, hvorfor ikke nu? Og så holdt jeg til siden, og nu sidder jeg her. Tænker, at det kunne have været lækkert, at jeg havde siddet sådan med nogle stearinlys, og det var sådan, Men altså, livet er vores praksis, så om du sidder foran dit alter, hvis du har sådan et, eller om du kører bil, eller om du er ude at gå med dine børn, eller om du er på arbejde eller ej, det hele er jo en stor fucking ceremoni. Og det er faktisk lidt det, jeg gerne vil frem til, fordi jeg kan mærke, at efterhånden igennem de her mange år, hvor jeg har tilegnet mig viden, jeg har tykket det igennem, jeg har fået det ind i min krop, jeg har delt det, jeg har slået mig, jeg har rejst mig, jeg har lært nyt, jeg har afprøvet, jeg har skåret fra, jeg har taget ind, jeg har alt muligt. Jeg kan mærke, at mit liv vitterligt begynder at blive min praksis. Og det har jeg mærket det sidste halve år. Og det kan jeg mærke, det var faktisk noget, jeg havde oppe tidligt i min forretningsudvikling, at jeg godt ville danne bro mellem det her private liv, det her liv, som vores hverdagsliv, og så det her mere spirituelle liv. Og jeg kan huske, at jeg havde en kvinde on the side, måske du ser med, som der sagde, det er en knaldgod idé, mand. Det har vi bare så meget brug for, men jeg var slet ikke der, hvor jeg kunne holde rum for det. Men det skal ikke, fordi jeg tænker tilbage til den tid, hvor at det billede, det var tydeligt for mig. Og nu er der så et andet billede, der er meget, meget tydeligt for mig. Og det er det her med, at mit liv er min praksis. Og at når vi kan være i livet som vores praksis, som en stor ceremoni, og tage det hele ind, så begynder livet lige pludselig at udfolde sig på en helt ny måde. Det er jo ikke fordi, at jeg er stadig handicapmedhjælper, eller det er jo faktisk ret nyt, men det er jo ikke fordi, at så har jeg millioner på bankkontoen, og jeg vågner op hver morgen og er lykkelig. Nej, men jeg håndterer livet på en anden måde, og jeg kan mærke, at jeg har meget mere energi. Jeg har en større overskud, og min accept er langt større, end den har været før. Og min tillid er stor til, at livet udformer sig præcis som det skal. Også de perioder, hvor at jeg føler, at det er hø og hatterbriller og fucking pisse irriterende. Så er det stadig med til at udvide mit liv i den retning, der er meningen. Så det er et matter of mind. Det kommer an på, hvordan du ser det. Og jeg kan bare mærke, at jeg savner at facilitere. Jeg savner at være i proces med andre. Og så jeg er ved at udvikle, tænke, skabe, mærke en eller anden rejse, hvor at dem, der har lyst til at være med til at omdanne deres liv til deres praksis, skal være velkomne. Hvordan det kommer til, og med økonomi, og om hvor fysisk det bliver, hvor digitalt det bliver, det aner jeg ikke. Men jeg forestiller mig helt klart, at det fysiske kan ikke tages ud af ligningen, fordi at vi har brug for at dykke ned. Vi har brug for at mærke os selv. Vi har brug for at dele med hinanden fysisk. Vi har det fysiske rum er vigtigt, men den virkelige kamp, altså hverdagskampen, den sker derhjemme. Og vi har brug for et sted, hvor at vi kan fylde op og blive inspireret og lave justeringer for at gå hjem og implementere det og leve det
at blive holdt ved lige, holdt ved ilden, og igen mødes, evaluere, dykke dybt og hjem igen. Hele tiden den her frem og tilbage, frem og tilbage. Og det kan jeg mærke, det er på tegnebrættet. Og det kommer selvfølgelig ikke til at starte i år, men det gør det næste år. Og hvordan det kommer til at se ud, det ved jeg ikke rigtigt, andet end det, jeg lige har sagt. Men endelig skriv til mig på mailen her, hvis du tænker, at det lyder pisse interessant. Nu siger jeg på mailen her, denne her video er selvfølgelig på YouTube. Du kan også bare skrive ned under videoen her, om du tænker, wow, det kunne jeg godt tænke mig at vide mere om. Ja. Eller måske du har nogle idéer til, hvordan du tænker, det kunne se ud. Hvad har du brug for? Hvad har du brug for at dit liv kan blive din praksis? Ja, det var det. Nu vil jeg køre videre. Vi ses. Hej.